I denne film skal vi i gang med det måske mest interessante. Vi skal nemlig have tegnet med vores store brede pensel om, hvor de forskellige kategorier skal være placeret i hele dette layout. Lige nu der har jeg en menu, og jeg får lavet mit top. Og så har vi ellers et hav af punkter her, hvor der står ikke kategoriseret. Og da jeg heller ikke har nogen blogindlæg, der er knyttet til kategorien ikke kategoriseret, ja, så står de alle sammen af tomme her. Det er altså her, vi kan fordele de forskellige kategorier og få lavet vores layout på vores nyhedssite. Her øverst har jeg lige nu to blogindlæg, og det er de to seneste, der her er på toppen. Så når vi om lidt er færdige med at lave vores tilpasning af kategorier, ja, så vil vi altså være en smule tættere på det eksempel, vi har her, hvor der altså er fyldt godt ind med indhold i en lang række steder. Man skal starte med at gå ind i kontrolpanelet og vælge Gapfire Themes og vælge Categories. Her der vil jeg starte med at fjerne denne vinge. Normalt, der vil den være tændt, fordi vi jo ikke ønsker at det samme blogindlæg skal vises flere gange på den samme side. Jeg har ikke så mange blogindlæg, så derfor vinger jeg den altså fra her, sådan at vi måske kommer til at se det samme indlæg flere gange, men til gengæld så får vi lidt bedre fornemmelse af, hvor tingene de bliver fyldt på inden. Det første vi skal tage stilling til, det er her i header posts. Hvis du har valgt den samme header, altså den samme top på siden, som jeg har, hvor vi altså her har en logo med tekst og to blogindlæg ude i siderne, ja, så kan du altså her i den her indstilling, hvis den er tom, regne med, at det er de to seneste indlæg, der bliver vist. Hvis du ønsker at have en lidt mere redaktionel kontrol over, hvad der foregår på dit site, så kan du også skrive et tag her. Og på den måde kan du altså sige, at indlæg med det tag skal altså vises her. Jeg har allerede nu valgt at gøre et par af tophistorierne til teasers. Så derved kan jeg altså kontrollere, hvordan toppen af siden ser ud ved at bruge for eksempel tagget teaser. Hvis du bruger et andet header, for eksempel et hvor du har et logo i venstre side og breaking news til højre, ja, så kan du her tage stilling til, hvor mange nyheder, der skal tikke ind. Så har vi den store Featured Slider, altså den store billedpalette, der ruller her. Den kan vi også vælge nogle kategorier for. Og i stedet for at vælge en kategori, ja, så kan du på samme måde, som vi kunne med header posts, gå ind og så sige, at det skal være et tag i stedet for. Og hvis du gør det, så vil det altså være ligegyldigt, hvilken kategori du vælger, så vil det være det pågældende tag, der trækkes frem i featured slideren. Den næste boks vil jeg fraråde at anvende, men det giver dig bare en mulighed for, i stedet for at bruge tags, at du så inde i indstillingerne for et blogindlæg kan tænde og slukke for nogle funktioner, som gør, at du altså kan styre, hvad der kommer ind på Featured Slideren via den knap. Brug kategorien eller tags her, og så har du altså fuld kontrol, og det fungerer rigtig nemt. Hvis du hverken ønsker et tag eller en kategori, men blot ønsker, at det skal være de seneste, der skal vises i stedet for, ja, så kan du vinge af her. Jeg tror, jeg vinger af her, fordi jeg har ikke så mange blogindlæg end under sport. Og her kan du så også vælge, hvor mange Nyheder skal der rulle mellem 0 og 20. Jeg smider bare lige seks billeder ind her. I stedet for den store slider, så er der faktisk også en mindre slider, som man kan tænde for her, og så justere antallet af artikler der skal vises her. Den funktion kan jeg kun anbefale, hvis du har lyst til at få et andet setup på jeres nyhedsavis. Men ellers så skal vi i gang med den primære bund i venstre side. Og det er jo ikke helt nede i bunden, det er nærmest bare den primære i venstre side i anden niveau, kan man sige. Og der kan vi så gå ind og tage for eksempel sport her. Vi kan gå ind og tage den i midten og sige, hvor meget skal det være her? Det kan være lokal nyt. Og under lokal kunne det være lederen. Ude i højre side, kan vi lægge lidt om rejser. Og igen, så kan du herunder også justere, for eksempel her, antallet af indlæg uden thumbnail, men med store overskrifter. Antallet af indlæg, der skal vises med thumbnail og antallet af indlæg, der bare skal vises på overskriften. Og sådan kan vi altså blive ved dernede af, og det er nok en opgave, man skal gå lidt frem og tilbage til. Og nederst har vi så dem, der hedder Subnews 1x4. Det er dem, du finder hernede, hvor 1x4 bare betyder, at det er den første af de fire. Så hernede kunne vi for eksempel tage de fire idrætsgrene, som vi har kategorier til. Sådan. Lad os prøve at gemme indstillingerne her og se, hvordan vores udseende nu har ændret sig radikalt. Her har vi vores forside, og den ser jo brændende godt ud nu. Vi har her de to indlæg, vi har givet vores tag teaser. Så har vi her vores slider, som vi i øvrigt også kan justere varigheden af og alt muligt andet som lige nu ligger og ruder med seks af de seneste indlæg. Og derefter så har vi så nogle områder her med vores punkter. Vi har lederen, vi har ekstrem, vi har svømning, Asien. Og så har vi her nederst de fire sportskategorier. Så det vil sige, at vores hjemmeside lige nu har nogle huller og ser ikke specielt godt ud. Kategorien svømning er for eksempel brugt to gange, lige i nærheden af hinanden. Men det er alt sammen noget, der kan indstilles. Så hvis vi ønsker det, så går vi igen bare tilbage i Theme Options og arbejder videre med indstillingen her af vores kategorier. Og når der er kommet flere blogindlæg på vores blog, ja, så vil vi hurtigt kunne slukke for gentagelsen af de samme indlæg ved at vinge af her.